Velkommen til min kanal. Min søster har fødselsdag i dag, så mig og min mor købte nogle gaver til hende. Og jeg vil gerne vise dem til jer, men først den her trøje, hun har den på, og det er en Real Madrid trøje 2024. Det er den nye. Og så har jeg købt den her, og jeg tager den lige. Okay. Det er en af de største, så det er den, vi starter. Og så tager jeg den her. Og så den her. Det er en legeplads. Og den her er også meget flot. Og så er der også den her. Så der er den her pinserglas. Så der er den her cover, og lad mig vise, at jeg skal lige åbne. Den er også meget flot. Så er der den her taske. Den her. Den er til haul og øjenbryn. Jeg kan selv se her. Øjenbryn og hår. Så der er de her populære shampoo. Og den er kommet med den her. Og med den her. Der er lige den her boks. Og hvad er der inde i? Der er ørering med, hvad skal man vende? Jeg tænker, der er 3. Og bare så I ved, at det er mit hår. Jeg har også købt nogle, og de er sådan der med, ja. Vi ses.